Goddag og velkommen til Sørens mikroskopiske hjørne. Mit navn er Søren Rosenlund Petersen, og i denne video vil jeg forsøge at kombinere de histologiske præparater, som bliver brugt ved STU under modul 12 undervisningen, med lidt klinisk viden. Vi starter med at kigge på præparat 17A og bagefter 17B. 17A er en HE-farvning, mens 17B er en formodentlig CK7-farvning, cytokeratin 7-farvning. Præparatet indeholder en genetringcellekarcinom, og genetringcellekarcinomer udgår fra en mucinproducerende celle, og dem finder vi fra halvvejs i øsofagus og ind til udmunding i canal analis. Så det vil sige, at den kan stamme fra halsen til numsen. Og hvis vi går herop i det venstre hjørne og kigger, kan vi se, at der ikke er nogen mikrovilli, og derfor er vi ikke i tyndtarmen, og vi kan heller ikke se nogen gobletceller, og vi er derfor heller ej i tyktarmen. Men vi kan se disse små krypter og de mucinproducerende celler, hvilket giver et meget tydeligt tegn på, at vi befinder os i ventriklen. Ser man zoomet ud generelt på præparatet, kan man se nogle små lilla øer rundt omkring, som er nogle lymfoide ansamlinger, der blot giver os en indikation om, at der har været inflammation i vævet, da dette blev udtaget. I jagten på genetringcellekarcinomet har vi tænkt os at kigge basalt for tunica muscularis, som vi kan se løbe på tværs diagonalt af skærmen her. Og det gør vi af den årsag, at finder vi det under dette lag, dybere end dette lag, er det en stærk indikator for, at det er malignt og kan begynde at metastasere sig til resten af kroppen. Måden hvorpå sådan en genetringcelle ser ud, er, at de har en meget forhøjet mucinproduktion, og det presser cytoplasma ud og nukleus helt op til siden. Så man ser en meget tynd cellering, og i den ene side ser man et meget fladt presset nukleus, for at minde om den her genetring, som de gamle adelige brugte til at markere ægtheden på et brev ved at presse ned i en klat voks. Den korrekte fulde diagnose vil lyde diffust infiltrerende cancer ventriculi med genetringceller, også kaldet limnitis plastica eller Brinton's disease. Man ved ikke, hvad der skyldes dette, eller hvilke risikofaktorer, der øger risikoen for denne sygdom. Dog har man undersøgt Helicobacter pylori og folk med kroniske gastritter, og fundet ud af, at dette ikke er forbundet med øget risiko for Brinton's disease. Og så lykkedes det mig at finde en genetringcellekarcinom. Lige midt i skærmen ser vi et nukleus presset godt op til siden. Vi ser et cytoplasma fuldstændig udspilet med mucin, og det ser hvidt ud, da det bliver skyllet væk under fiksering af præparatet. Diagnosen af en genetringcellekarcinom skal stilles lysmikroskopisk, og det er disse celler, man prøver at spotte. En patient med denne sygdom vil præsentere sig med en ændret afføringsadfærd. Det vil være vandigt, mere vandigt end han er vant til. Det vil være blodigt, og han kan også have abdominale smerter, oftest i den venstre side, colon sigmoideum. Og for at gøre opdagelsen af denne cancerform lidt nemmere, har man en cytokeratin-farvning, som jeg nævnte før. Cytokinfarvningen her, CK7, farver specielt overfladeepitelet, som har et type 2 keratin, og det er CK7, og som vi kan se er de tubulære celler kraftigt farvede, men går man dybere ned i vævet, ser vi, at de forekommer overalt. Og vi ser her med en svær grad af genetringcellekarcinomer. Og zoomer man helt ind, skulle det være endnu nemmere at finde disse såkaldte genetringceller.
mucinproducerende celle, og de findes som bekendt i ventriklen, tyndtarm og tyktarm. Snakker man cancerformer generelt i tyktarmen, er den største risikofaktor ikke familiær, men sporadisk, altså en stigende alder giver dig en øget risiko for kolorektal cancer. Den familiære disponering udgør ca. 20% af persons totale risiko. Men den type af kolorektale cancerformer, som er forbundet med størst arvelighed, er FAP, familiær adenomatøs polypiose, men den er dog sjælden at udgøre mindre end 1% af alle kolorektale cancerformer. Det er dog også en meget aggressiv og har dårlige prognoser, hvis ikke den bliver behandlet tidligt. Det vil sige, er faderen kendt, vil ungerne blive opereret inden de når 20-årsalderen formodentlig. Et andet problem med kolorektale cancerformer er, at de opstår jævnt gennem kolon. En tommelfingerregel er, at 50% opstår inden for de første 20 cm, hvilket er det, man inspicerer ved en sigmoidoskopi. Når diagnosen er stillet, er det forskelligt, hvordan man vil behandle den. Enten kan man lave kirurgisk indgreb og et efterfølgende strålebehandling, eller også vælger man i systemisk strålebehandling, da den ligger meget sporadisk og her kan have manifesteret sig til andre organer. Et andet problem, når man laver et kirurgisk indgreb, er, at kirurgen har svært ved at genkende, hvilke væv den har metastaseret sig til, eller hvor langt den har spredt sig i et pågældende organ. 5 års overlevelsesrate for denne cancerform signetcelleringskarscinom er lav. Et stadie 2 har en 5 års overlevelsesrate på 75%, mens en stadie 3 er omkring 15%, og stadie 4 0%. Man siger, at en stadie 4 signetringcellekarcinom har en gennemsnitlig levetid på 10-19 måneder, hvis der bliver foretaget kirurgisk indgreb og efterfølgende systemisk strålebehandling.